Dog husk, det eneste vi kan gøre er at bygge landingsbaner for ånden. Pøj, pøj med det. Med venlig hilsen. Heidegger, Peter Kemp, Finn Thorbjørn Hansen, Hanne Arendt, Descartes. Hvad laver Descartes her? Hvis det er noget med ånd, så skal vi have kroppen med. Hvad er du på en 10? Så skal vi have kroppen med. Hvis der er nogen, der skriver om kroppen, så er det ham. Det her, Birgitte, det er åndens pejlemærke. Når den kommer, der er noget helt fuldstændig galt med det her. Ja. Det er alt for firkantet. Det er for firkantet en måde at være på, at tænke, leve.